Hvad nu det? Står jeg nu og snakker om jernbaner? Jeps. Hvis man bliver rigtig træt af al den trafik, der er på de jyske landeveje, og man vil køre lange ture på rulleski eller på cykel, helt i fred, jamen så er det måske en god idé at undersøge de nedlagte jernbaner i Midtjylland. Lad os først se på cykelrute nummer 21 Alhedstien. Ruten er 49 km lang og byder på den bedste asfalt af de tre banestier. Ruten starter i Herning lige ved Herning Centeret, hvor der er gratis parkering. Ruten er forbundet med Nørreruten nummer 807, som stikker imod øst et par kilometer syd for Viborg. Ruten udmærker sig ved at have den nyeste asfalt og ved sin bredde. Kvaliteten gør den velegnet både til skøjt og klassisk sti. Et andet plus er, at den er forholdsvis ren for blade og kviste. Den sydlige del strækker sig enten igennem marker eller nåleskov. Jernstien starter faktisk i Randers og slutter i Silkeborg. Ruten er i hvert fald egnet for rulleski fra Langå til Silkeborg i alt 40 km. Ruten er smuk, men man skal være lidt varsom i den nordlige ende, hvor der kan forekomme fordybninger og buler i vejen. Der er desuden omkring 300 meter grus ved Laurbjerg, hvor de fleste nok vil tage skiene af. Generelt bliver forholdene bedre, jo nærmere man kommer Silkeborg. Bryrup-banestien er den længste af de tre ruter med 53 km fra Silkeborg til Lind ved Horsens. Ruten skærer sig igennem den jyske højderyg. Utallige trillebørlæs er blevet flyttet for, at ruten har været brugbar for to og nu for rulleski. Midtvejs bliver banestien afbrudt af Bryrup Veteranbane. Her bliver man nødt til at køre udenom på de smukke, men stejle veje omkring Vras. Belægningen er ligesom på Jernstien lidt smal, og der forekommer nogle buller lige nord for Vras station.